Bænkpres, en brystøvelse, i det vi kommer ned og åbner brystkassen. Vi har skulderen og albuen i bevægelse. Skulderen, det er den, der træner brystet. Albuen stræk, det er triceps, der sørger for, at den kan strække sig. Ned og ligge på den, sørg for at have fødderne solidt plantet ned i jorden. Gerne så langt tilbage, som du kan. Hav fedt i stangen i en bredde, der gør, at når din overarm kommer ned i vandret, så er vinklen på overarm og underarm 90 grader, så jeg skal faktisk herud. Kør hele vejen ned til brystkassen, skubber den op igen. Den bane, du kører, må gerne i stedet for at være lige ned til midt på brystkassen og lige op foran brystkassen, så må du gerne tænke, at du kører fra brystkassen opad mod øjnene, eller i hvert fald op mod næsen og munden og ned igen. Så du kører faktisk lidt skrå bane, når du kører. Sørg for, at dine albuer, de ikke hopper herop til dine ører, men derimod hellere holder sig lidt nedad mod dine hofter. Eksplosivt på vej op, stille og roligt på vej ned. God fornøjelse med den.